Hej drenge og piger. I dag der vil jeg præsentere et nyt produkt fra Saget. De har lavet den her lille smarte højttaler Woofit. Jeg skal prøve at kigge på den gang her. Det er en Bluetooth højttaler, som kan afspille for stort set alle Bluetooth enheder. Og den har en kanon lyd. Prøv at se den gang her. Sådan en lille sag her. Der følger også en brugsomvisning med, hvis man har brug for det, men nu har jeg jo den her video, så skidt med den. Udover selve højttaleren, så er der et opladerstik med. Tilsluttes ud siden på den her. Super enkelt. Der er en antenne med, hvis man vil høre radio. Den skal også bare sættes til, så kører det. Og en lille pose til at bære det hele rundt med. Men det vigtige det er selvfølgelig den her lille sag her. Måden den virker på, det er simpelthen bare, at man går ind og bare lige tænder for den her. Sådan der. Kommer lige et lille lys her, og så bliver den blå, så kan man se sådan i gang. Så skal man bare finde sin anordning af en eller anden art, som man kan afspille noget Bluetooth-lyd fra. For eksempel sin iPhone, eller Android, PC eller Mac, eller hvad man nu har. Vi går ind til at starte med her, og lige går ind og tilslutter Bluetooth. Når vi har tilsluttet Bluetooth, så kommer der et mærke frem, hvor der står Saget på. Og det er den højttaler, som vi lige har tændt for her. Jeg har tilsluttet den på forhånd, men ellers trykker man bare tilslut. Jeg går ud i et musikprogram her og siger afspille en eller anden sang. Og bum, så er der lyd fra den. Og det er altså ikke bare den lille lyd, som højttaleren indikerer her. Den kan eddermame sparke røret. Der er ikke et øje tørt. Den holder 3 timers batteri, og ellers er det bare at smække den til, hvis der er, man skal have den op og køre igen. Så hop ind på Room Shop og få købt jer sådan en lille sag her. Det kan anbefales.